Hej folkens. I dag der vil jeg gerne lave en video omkring det hvide snit, lobotomi. Omkring hvad der står i patientjournaler. Omkring det. Og det var så mellem 1944 og 1983, at der bliver 4500 danskere, der blev udsat for det hvide snit. Det er fra søndags, søndagens Ekstrabladet avis, jeg læser fra den 2. oktober, hvor det kom frem, at danske læger Danske læger, vi gjorde raske til zombier. Og så er de skar i folks hjerner. Så det vil jeg gerne lige ja. Læse op for jer, de her, hvad der står i patientjournalerne. Før og efter lobotomi, altså det hvide snit. Det hvide snit er, hvor man går ind i hjernen igennem øjet og fjerner frontlapperne op i hjernen og udlægger det. Det sker så i Danmark. Vi tager den første. Patienten er meget i tårivende og udviser fantastisk opfindsomhed, når det gælder om at ødelægge. Hun må derfor til stadighed ligge med handsker og drejl. Patienten indstilles nu til lobotomi på grund af sin ødelæggelsestrang. Det var så 1948, kvinde, 151 cm, 49 kilo. Nummer 2 er en ung landmand fra 1930'erne. Er lobotomeret 2 gange. Efter første gang blev han så god, at han kunne være oppe den halve nat. Gik i haven. Toppen var taget af uro. Var fra uroperioderne. Senere tager uroperioderne og aggressiviteten til, og han blev atter lobotomeret denne gang ganske uden effekt. Kvinde 1938. Fuld af gonorrhea og syfilis. Smurt og kastet rundt med afføring. Lå nøgen på bar bund i sengen. Var aggressiv, hylede og skreg. Ønskes nu lobotomeret væsentligt på grund af hendes aggressivitet og eksplosivitet. Næste historie. 12-årig dreng, 1948. Urolig og erotisk opstemt. Lobotomi indiceret. Ung mand. Slutningen af 1940'erne, måtte efter at have blottet sig, jeg prøver igen, måtte efter at have blottet sig og masturberet, altså onaneret, på den store stue flyttes til enestue. Blotter sig ganske hæmningsløst, masturberer samtidigt, altså onanerer samtidigt, indstillet til lobotomi, i det patientens nuværende tilstand er ret utålig. Og patienten selv ønsker at forsøge denne behandling. Næste. 35-årig kvinde, 1949. Meget generende for omgivelserne med sin uro. Påvirket af stemmer, der kommer fra telefonen. Overordentlig urolig, sidder og i sengen og skælder voldsomt ud. Lobotomi skønnes indiceret på grund af patientens psykomotorisk uro. Næste. Ung kvinde, tidligere velbegavet universitetsstuderende. Efter operationen er hendes tilstand næsten forværret. Hun er blevet reduceret, ude af stand til at tage beslutninger og ude af stand til at se rækkevidde af sine dispositioner. Hun kan ikke ernære sig selv, kan ikke selv de simpelste ting, må hjælpes og rådes og vejledes i alt. Næste, ung kvindelig patient. Det drejer sig om en 34-årig kvindelig patient, der igennem 10 år har lidt af en svær, efterhånden ganske invaliderende tvangsneurose. Lobotomi skønnes indiceret. Lobotomi skønnes indiceret for muligvis at opnå en bedring i patientens tilstand. 6-årig dreng rev ting i stykker og ikke til at komme i kontakt med. Før lobotomien var patienten klæbende og hængende, ikke aggressiv. Lobotomi 1950. Herefter tilbøjelighed til vredagtighed, så jævnligt med raserianfald på ringe for anledning.
Rødagtigheden er næsten konstant, men der kan være enkelte lyse øjeblikke. Næste, 1940'erne mand. Indstilles til lobotomi, da han efterhånden er meget generende for omgivelserne på afdelingen, i det han ofte langer ud med blå øjne og skræmmer til følge. Næste, i 1954, 35-årig fraskilt kvinde, er meget griset, spiser sin afføring, river tøj i tu, bider, er meget aggressiv, tømmer ustandsligt sengen, ligger bortgemt under tæpperne, eller sidder sammenkrummet og fnisen uden tøj på og er groft urenlig. Lobotomeret, da man ikke skønner, at den første lobotomi har haft effekt, indstiller man hermed patienten til en re-lobotomi. Næste historie. Mand i 50'erne døde kort tid efter lobotomi, det hvide snit. Er meget stillestående, er begyndt at sidde og række tungen langt ud af munden og savle, tilstanden forværret efter lobotomien. Næste historie. 1950'erne. Brev til lægerne fra kone til lobotomeret ægte mand. Det går helt godt med min mand. Og når jeg tænker på, hvordan det var før operationen, er det jo nærmest et under. Han er glad og tilfreds. Jeg hører aldrig om nogen bekymring. Men det menneske, han var før sygdommen, er der jo ikke. Jeg kan ikke tale med ham. Der er ikke ret meget, der interesserer ham. Og hans følelsesliv er tilsyneladende blevet afstumpet. Næste. Middelalderne mand. 1950'erne. 1951. Hans væsentlige klager er angst for, at han ved sin handling at skulle forvolde andre skade. I disse ængstelser spiller specielt frygten for at forvolde et ildebrand en stor rolle. Kan godt se, at disse ængstelser er ganske ubegrundede. Da lidelsen har vist sig tilgængelig for den hidtil anvendte terapi, og da patientens tilstand er næsten ulidelig, skønnes lobotomi indiceret. Det var så nogle lobotomi-historier. I må undersøge selv omkring det hvide snit. Men det hvide snit blev opfundet af Egert Monisner, som der gerne ville imponere sin mor. Han fik Nobelprisen, fordi han ligesom gjorde folk rolige. Det var to aber, han prøvede på. Lige pludselig så bare et eksperiment, fordi at ved et uheld. What the fuck? Plot psykiatri i Danmark. Læger. Danske læger. Ja. Jeg håber ikke, det sker for nogen, det her lobotomi her, men... Eller så hvis der er der nogen, der har været offer for lobotomi, det hvide snit, så kontakt mig, så finder vi ud af, om interview dig, eller få din historie ud. Kan I have det godt? Hej hej.